Pendler du så? Nej, jeg tror min plan er at tage til min far i ferierne, og så bare bruge resten af tiden her. Men jeg er stadig lige ved at finde ud af det. Hvad med dig, din far? Nej, der er ikke noget. Altså sådan, han er i gang med at stifte ny familie nu, og jeg har ikke sådan lige lyst til at være midt i alt det, men han skal også lige finde ud af det hele, så det tror jeg også, han er glad for, så det er så fint. Okay, cool. Men så kender du allerede byen? Nej, ikke sådan rigtigt faktisk, nej. Ej, what? Jamen så er det det, vi skal. Vi skal jo give ham en introduktion til byen. Ja, jo. Okay. Jo, jeg Vi er på, og vi er gået for langt igen. Ja, fuck det. Jeg smutter, Ja. men jeg skal nok planlægge det hele. Super. Fedt. Ja, Fuck, det jamen, fedt, du er på. Og igen, jeg tyr på det. Ikke? Jo. Vi ses. Ses. Hils Rikke. Det gør jeg. Og vi ses ved jer. Hey. Hej skat, hvor har du været? Jeg har været sammen med to fra min nye toiletklasse faktisk. Ej, hvor hyggeligt. Hvad hedder de? De hedder Vera og Elias. Nå, skal I så være sammen i weekenden? Nej, det tror jeg ikke helt. Jeg kender dem ikke helt så godt endnu, så der går nok helt lidt før. Nå. Never mind, det skal jeg. Axel, fuck, hvor fedt du kom. Okay. Ja. Fuck, hvor fedt. Hvor er Gustav? Det ved jeg ikke, jeg tror han sover. Hans fest, og så sover han. Ja. Skal vi ikke også smutte? Jo. Ja.
Hvornår var det, hun ville have os ud til den der... Ikke? Ja, den der forårskoncert. Torsdag. Ja. Skriver du alt ned i din kalender? Ja. Også når vi er ud sammen sådan med Vera? Nej, jeg skriver jo heller ikke skole ind. Altså, det er ligesom noget, der bare er. Alt det, der er ekstra, det skriver ind. Altså, er I egentlig sammen uden mig? Hvad? Ikke det betyder noget, jeg spørger bare. Hvorfor spørger du så? Så ja. Er du nervøs for det, eller hvad? Nej, ikke rigtigt. Altså, det var da bare sådan til festen. Okay. Hvad? Ja, det var vi. Og hvad så? Altså ikke noget, altså jeg føler bare nok hun havde rykket på den nu, altså hvis hun havde lyst. Altså jeg havde nok trukket mig lidt. Altså, hvad fuck er det? Er du selv interesseret, eller hvad? Nej, altså jeg siger bare som et råd fra en ven. Agtigt, altså. Du var selv efter hende. Hele tiden. Hvad så? Fik I kysset? Hvad? Hvad er dit spørgsmål? Ja, om I fik Prøv lige, altså I tog fat i mig, jeg prøver sgu da ikke at score hende. Okay, whatever, altså. Prøv lige, fuck nu af for helvede, altså. Jeg så dig godt. Jeg dansede med hende, jeg dansede sgu da også med dig. Hun er fri vilje, der er så ikke nogen grund til at vi står her og diskuterer. Du er så fucking heldig, mand. Ved du godt det? Kan du ikke bare sige, at du prøvede, du fejlede, og det er fair. Men ved du hvad, Axel? Det du står og laver lige nu, det er så sølle. Okay, jeg har ikke troet på en skid. Du prøver at kaste den over på mig, eller hvad? Fordi du har været over hende hele aftenen, mand. Det er pinligt for dig, hun vil dig jo ikke. Du står og siger, det er pinligt for mig. Du står og siger, det er pinligt for mig. Ja. Du står ikke selv med en skid på det. Tag nu fucking sammen, mand. Okay, prøv lige. Altså, du kan ikke lide hende, og jeg kan ikke lide hende, så skal vi ligesom fuld af lort, Axel. Jeg er fuld af lort. Ja, du er så fuld af lort. Du er så fuld af lort, Så skulle du nok ikke Axel. spurgt, om jeg vil følges med dig, Vera. Nej, det var nok også en fejl. Det kan jeg da godt se. Det var sgu da fucking dig, der opsøgte mig. Ja!